Nå, Mulle. Hvad kan du sige om din fætter? Han var en god gutter, mand. Vi spillede sammen hele tiden. Bordfodbold, vi var marker. Men han har været væk i et halvt år. Jeg kan ikke finde ham. Det er derfor, jeg opsøger hjælp. Jamen, jeg er sikker på, at vi nok skal finde din fætter. Jeg har tålmodighed, kære ven. Det skal jeg nok. Ja. Ja, god aften, og velkommen til aftens afsnit af Forsvundne Danskere. Vi har i et halvt år været på bar bund i sagen omkring Ahmud, men ja, for i øjeblikket at vide, at vi har fundet ham. Han er her. Jeg tror, han befinder sig herovre. Kom, fyre. Hej. Er du Ahmud? Ja. Ved du godt, at du har en fætter? Hvem? Han hedder Mule. Kender du ham? Nej. Kan du ikke huske Mule? Kan du overhovedet ikke huske Mule? Hvem er? Mule er din fætter. Jeg kan ikke lige hurtigt tage stilling til det. Hvad laver du her? Hvorfor bor du her? Jeg har solgt chat i mange år. Så gik det lidt galt. Ahmud, hvordan kan du få hverdagen til at hænge sammen? Altså, hvad er det? Bor du her? Ja, jeg har min smøg og min dejlige en cola. Jeg kan fortælle, at vi befinder os på Forum Station i København. Det er Nørreport. Ja, han tror åbenlyst, at det er Nørreport Station. Vi befinder os altså på Forum Station. Hvorfor har du lige valgt Forum Station? Det er Nørreport, der er brak. Nørreport, det er en par kilometer herfra. Hvordan er du endt herovre, så tror jeg, det er Nørreport station? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej, ikke. Men hvad gjorde du før? Hvad er der sket? Hvad er der sket i dit liv? Hvordan er du endt her? Der er til mange stoffer der, så ja, så er det Mule der, den fælde. Ja. Nå. Ja, som I kan se, så har Ahmed lige brug for en lille pause. Lige før fik han det faktisk ret dårligt, og han blev faktisk nødt til at... Altså, vi kan se, så blev han nødt til at lukke ned over i hjørnet. Ahmed, du vil lige se, at vi måske være med her. Altså, skulle det ikke være godt for dig, så begyndte at stoppe med de stoffer der? Nu stopper vi. Jeg har snart ikke været på stoffer et halvt år, men... Mulle Tuk. Han lærte mig der, så spiller jeg bordball. Og så... Ja, bordball? Hvad mener du med det? Ja, du ved det der, hvor du sådan bor på stik. Du har bordfodbold? Ja. Har du godt lide at spille bordfodbold? Jeg er blevet afhængig af det går på sådan en social eller anden center, hvor jeg skal overvinde, så jeg ved ikke totalt pres. Du er simpelthen kun på afvinding, fordi du spiller for meget bord på folk? Ja, jeg mener ikke selv, at jeg er afhængig. Men... Ja, som I kan se, så er Ahmed blevet langt mere frisk nu, så vi har... Yep, jeg er klar. Vi er frisk. Jeg har haft noget. Okay. Jeg fjerde så besluttet af Fuglehover. Vi har fået fat i ham, og han er på vej over. Ja, hvornår kommer han? Ulle, er du... Kom nu. Ja. Kom her. Ja, kom her nu. Kom her nu. Ej, Oh,
Ja, bare det. Det er skandalt, det her! Oh. Er det ikke? Hallo? Hvad laver du så? Ja, nu står vi så her, både med Ahmed og Mulle. Nu er sgu da ikke Ahmed. Hedder du ikke Ahmed? Nej, er du Så du er simpelthen ikke Ahmed? Er du sindssyg, eller er du drukket? Men du er Mulle, ikke ja, også? Ja, Mulle. Ja, Mulle, ja, du er også. Jamen, det er også. Du sagde, at du var min fætter, og du havde hjælpet, der skulle da ikke en skid om. Fængs, du har blivet bedre. Fængs, skidder. Det hedder rigtigt. Bjarne. Der du... Hvad hedder du? Bjarnholm? Bjarnholm. Du hedder ikke godt, men... Nej, hvem har sagt det? Vi bliver nødt til at... Vi bliver nødt til at afslutte programmet. Hallo, hvor er mine penge, mand? Vi bliver nødt til at afslutte programmet. Vi ses næste uge, samme tid, samme sted. Tak for jer. Jeg skulle ikke. Hvad synes du om Junkerfilm? Junkerfilm ikke? Du har ikke nogen holdning, dit sorte havefjerde. Men det var en meget sjov film. Vi stillede mange oplevelser. Ja, det var sjovt.